vi altså kommer til Milano. Jeg har sagt sådan her i den sidste uge, har jeg kaldt det Milano. Milano, Milano. Jeg skal til Milano. Så nu er vi i Milano. Jeg har også set, sagt Milano, darling. Nå ja. Milano. Ja, den er også god. De er gode. Jeg tror ikke, jeg kan gøre det uden at danse. Har du lyst til det? Ja, det skulle man ikke gøre. Drikker ikke en man indånder lige, og så drikker man. Drikker ikke en Ja, det har jeg da tænkt mig at gøre. Jeg skal da ikke gøre det. Hvorfor gør du det ikke nu? Det er dejligt. Og drikker du det hele? Nej. Var det ikke det, vi lige sagde? Jo. Du får ikke det cola. Det smager seriøst ikke godt. Nej. Sweet yoghurt. Rigtig godt. Så venter vi bare på omelet. Nam. Den er med chokolade. Nu skal vi ind i Los Dumos. Der er virkelig mange mennesker herinde. Men det er meget flot, det er virkelig flot. Virkelig smukt. Hvad synes I? Der tog jeg lige der. Det kom sgu lige bag for Ja, os. ja, ja. Også flot. Ej, ja, det er virkelig flot. Ej, det er det faktisk. Det er så fucking koldt i lejligheden, så det bliver nødt til at lave fodbold.
Nu er vi på vej ud at spise, og vi skal have pizza. Vi går efter pizza. Og så bagefter så skal vi have vin og måske klubbe den lidt. Det er nok din pizza, der bliver ringet. Jeg er meget sulten. Klokken er 11:15, og nu vil jeg virkelig gerne spise min mad. Jeg er endelig bliver fuld. Har du? Aldrig nogensinde. Jeg har kun fundet den der 5-kløver. What? Må jeg lige se den? Vi ikke sende madbilleder. Det var faktisk derfor. Ej, hvor sejt det der. Nu laver han lige.